Føleren er en af de tre typer personligheder, vi arbejder med. Føleren det er sådan, som mig. Det er os, der higer efter anerkendelse, siger man. Øhm, den måde, du spotter en føler på, det er, der er rigtig meget jeg i deres øh, e-mails. Der er rigtig meget, hvad betyder det for mig? Hvad skal jeg gøre? Hvordan vil mine børn opleve det? Hvad vil min kollegaer sige? Det er meget hele tiden med tanke på, hvordan de vil blive opfattet af andre mennesker. Øhm, det er lidt svære at spotte, øhm, fordi du kan går også op i, hvis du er en tænker, så går du også op i, hvad andre tænker. Hvis du er en, en, en handler, så går du også op i, hvad andre tænker. Det, der er vigtigt, det er, at så snart du ser, at der er lidt mere narrativ, der er garanteret lidt flere ord, der beskriver, hvordan de har det, der er lidt mere følelser involveret, så har vi typisk med en føler at gøre. Så hvad skal du gøre, når du stopper sådan en føler? Du skal selvfølgelig anerkende dem. Det skal du uanset hvad. Du skal være i stand til at sige, jeg har godt set, at det har været en lidt speciel oplevelse for dig. Og jeg er sikker på, at når du gør sådan og sådan, så vil du blive rigtig glad igen. Vi skal altså ind og tale til dem som mennesker. Igen, hvis, hvis vi tager for eksempel en handler, som bare er interesseret i en løsning. Jamen, hvis der så er en føler, der skriver ind øh, til mig. Jakob, jeg havde nogle af mine medarbejdere på et af dine kurser. Og desværre så oplever jeg, at de kommer tilbage og de er meget oprørske nu, og de er ikke enige i alt, hvad jeg siger, og det er meget svært for mig at få det hele til, så spotter jeg den føler. Så skriver jeg ikke, det kan jeg godt forstå, det skal du være glad for, bum, send. Så skriver jeg, hej Preben, hvor er det godt, at du giver udtryk for, hvad du har oplevet siden. Og så spiller jeg med på hans historie, og går ind og møder ham, og siger til ham, at hans, hans opfattelse er vigtig, og hvad vil det betyde for ham i fremtiden, hvis han går ind og arbejder med det her. Fordi det er skide godt, at skal bare være pisse og gøre oprør og the man og lade os give noget god service. Ikke? Men det er vigtigt, at når vi har med føler at gøre, så møder vi dem. Vi er ikke bange for at tale om, hvad det betyder for dem. At have dem i centrum af vores mail eller vores snak. Og så at, at vi anerkender så meget, vi overhovedet kan. Hvis de er ked af det, så siger vi, at jeg kan godt forstå, at det, ja. det er svært. Hvis de er glade, så siger vi, hvor oh, er det fedt, du gjorde det så godt. Vi skal i hvert fald have følelserne med. Og det er sådan, vi arbejder med den her føletype. Hvis du snakker sådan til dem, og hvis du spotter dem tidligt nok, så er det også nogle af dem, der bliver lykkeligst og bedst til at gå ud og anbefale os bagefter. Så begynd at finde dine følere.